er jeg tilbage igen. Mathias Bjørnskov. Wow. Han er bare super cool, det kan jeg godt sige. Fordi han, det er ham, der laver de der fantastiske klip, hvor han sidder og fletter lidt sammen på en sjov måde på både YouTube og Facebook og alt muligt. Altså, han får sindssygt mange visninger. Wow! Yes. Og så har vi Henrik J. Jensen. Han er nemlig super cool. Han er en smilende mand. Næsten i hvert fald. Eller hvad? Nå. Jeg står sammen med de her to gutter, fordi vi skal nemlig til at lave noget helt vildt spændende. Ja. Noget mega sjovt, noget helt fantastisk, noget helt henrivende, helt... Vi skal have suppe. Suppe? Skal vi have suppe? Det er faktisk også ret vildt. Altså, det er altid godt, når der er suppe. Og Henrik, vil du godt lige tage det smil af munden, og så lige være lidt mere seriøs? Godt, sådan, så er vi med. Ved I hvad, jeg vil lige sige, at vi skal som sagt til at lave noget rigtig, rigtig spændende, noget sjovt, noget som I alle sammen kommer til at grine af derude, og det er ligegyldigt, om man har hat på, som Henrik, eller man har ingen hat på, eller man har bare mig, for eksempel. Altså alle sammen, de kommer til at grine på et eller andet tidspunkt, også Mathias. Ja, ja. Ja, ja, han er næsten ved at... Og være fuldstændig flad og grin i baggrunden. Vi vil jo selvfølgelig... Det holder ikke. Ja, holder det ikke? Nej. Du... Men hvad nu, hvis du holder mig? Holder du sig? Jeg ved ikke, altså... Det var måske en fejl, at vi gjorde det her. Er det rigtigt? Ja. Jeg tænker, at vi... Nu bliver det jo helt sørgeligt. Jeg ved ikke. Nu synes jeg altså lige, det var så hyggeligt og så sjovt. Jeg ved bare ikke. Prøv at vi talte før om, at igen, så du udelukker en... Et helt folkefærd. Et helt folkefærd? Mange folkefærd, vil jeg sige, at det her det handler om, at I skal have det sjovt. Men du glemmer så mange mennesker, når vi siger det her. Vi har lige snakket om det. Kan du ikke fyre nogle jokes af? Ja, sig noget sjovt. Jo, altså... Kom med det. Den her kæde, ja. Den er lige så sej som en slæde, for eksempel. Ja. Nå, okay. Det var... Hvad var det? Henrik, vil du godt lige styre det grin der? Det er fuldstændig vanvittigt. Og Mathias, jo, du står bare der og drikker te. Og tæer dig. Og hvad? Og tæer dig med den te der. Og tæer mig. Ja, du vil godt lige tage en dæmper, ikke? Altså lige slappe lidt af, ikke? Det er Jamen, du kører bare. Kom med, okay. Jeg er en 1-2-3 nu. Vi har snakket om, at jeg skal lave stand-up, og jeg synes, det kunne... Det? Jo, det snakkede vi om tidligere, ja, så jeg synes, det kunne være ret fedt, hvis vi hørte din åbningsmonolog, bare sådan lige i første bid. Du er inde på scenen nu. Spotlyset er der på dig. Er det rigtigt? Folk sidder derude. Jarin Bertelsen! Jarin Bertelsen! Ja, ja, nu jeg kan godt høre det. Ja, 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 ja. Okay, kære seer, det her det er hot, for der er spot. Seer. Du... For den publikum. Nå ja, publikum, det er rigtigt. Jeg er jo ikke vant til at være publikum. Nej, fuldstændig. Ja. Hvad? Men det er den der med, at man kommer, man er hot, og man er i spot. Det er da en god intro, ikke? Jo, men det er jo ikke en joke. Altså, du rimer. Du rimer, ja. Det er ikke, Ring, det er altid godt. Ja, men det er ikke sjovt. Og hot. Det er ikke sjovt. Det er en sjov joke. Nå, jeg bare... Prøv det ikke, ikke? 1, 2, 3. De er derude. De er varmet op. Okay. Ja, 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 ja. Så er du på. Kære publikum, I er super, super seje alle sammen. Vidste I godt det? Nej, dig nede med hatten. Du er ikke helt så sej. Og det er simpelthen, fordi du har hat på. Tag hatten af, så bliver det bedre. Eller hvad? Jeg ved ikke. Jeg har ingen idéer. Det ved jeg ikke. Jeg er jo ikke stand-up komiker. Det sagde du. Sagde det? Du introducerede dig selv som Jarin Bertelsen, sanger, stand-up komiker, skuespiller, kemik, forhandler. Var det ikke dengang, jeg sov? Fordi der er nogle gange, jeg snakker søvn, nemlig. Hvis nu jeg har sagt det, mens jeg sov. Det kan huske, at jeg, dengang I kom, der tror jeg nok, jeg lå blunde og gjorde. Altså. Skal vi stoppe? God jul. Nå. De er ikke sådan at imponere. See you later.